Københavns hovedbanegård blev i formiddags totalt afspærret for trafik og passagerer. Politiet frygtede, at en taske efterladt i ankomsthallen kunne indeholde en bombe. Kun efter en mand, som opførte sig mystisk, da manden satte sin taske fra sig og ville forlade banegården, gjorde den DSB-ansatte ham opmærksom på tasken. Manden reagerede ved at løbe fra stedet. Den opførsel fik altså politiet til at rydde hovedbanegården og bringe rullemarie på banen. Tasken indeholdt dog ikke andet end papirer, og politiet mener, der var tale om en sindsforvirret person.